Velkommen til dagens lov i julekalenderen. Jeg har allieret mig med min gode kammerat og kollega Nikolaj, så skal vi med til at vise jer dagens øvelse. Yes, og dagens øvelse i dag er en udvidet udgave af diagonalløft. Så hvis vi lige prøver at få Martin ned i diagonalløftpositionen, som vi har mødt tidligere i julekalenderen. Det vi så gør her, i stedet for at have vægten på knæene, det er, at vi løfter lige knæene op over jorden, så vi har vægten på tæerne i stedet for. Og bare lige så man lige kan få en hånd ind under. Derudover så sørger vi for, at vi har den her lette bagudtip i hoften. Fordi på at tippe fremad, hvis vi er her, så får vi ikke lige så meget spænd på maven. Så hvis vi lige tipper en lille smule bagud, så kommer der en god spænding ekstra på maven herinde. Så kan man starte med bare lige at være i den her position. Fordi den her position til sig selv er faktisk ret hård. Har man så mod på mere, jamen, så kan man gå videre til næste progression, som er, at vi skiftvis løfter højre og venstre ben. Så hvis vi prøver her, Martin, at løfte højre og venstre ben, samtidig med, at vi holder os neutralt og ikke som muligt. Det vil sige, at vi prøver at undgå bevægelse ud over i benene. Ja? Hvis vi så går videre til næste progression og sidste progression, jamen så prøver vi at lave et diagonalt løft, hvor vi løfter højre arm herover og venstre ben. Ja? Og skiftevis. Og det vi prøver, det er igen at holde ryggen så stille som overhovedet muligt. Så hvis I forestiller jer, at der står sådan et glas dyr maron heroppe på ryggen, jamen så skal det helst blive stående. Ja, skide godt. I den her øvelse vil jeg hellere have, at I tager 6 gode, hvor I har fokus på stabil ryg, end tage 10 dårlige, hvor I svinger til højre og venstre. Yes. God fornøjelse.